Velkommen til igen. Hej, Caroline. Hej. Den 3-årige cockerspaniel Trille er med sin ejer på Rudersdal Dyreklinik. Så skulle vi lige høre, hvordan det går med Trille i dag. Den er glad nu. Trille har i flere år lidt af kronisk ørebetændelse. Ja. Og den klør sig ikke i ørerne mere. Derfor er hun blevet henvist til specialdyrlæge Lene Boysen, der er ekspert i hudlidelser og øreproblemer hos hunde og katte. Har hun så krasset i ørerne, eller rystet på hovedet, eller nogle ting? Trille skal have foretaget en videootoskopi og en øreskyldning under fuld narkose. Fordelen ved videootoskopi er, at du kan komme meget mere i dybden. Du kan få renset, lave en dybdegående oprensning af din hunds ører. Men du kan også se herovre, der er hun også meget okay, altså ikke særlig rød, vel? Men inden behandlingen skal Lene Boysen have en snak med dyreejeren, og hunden får en kort forundersøgelse og lidt beroligende medicin, så hun falder til ro. Jeg skal høre lidt om, hvad den har været igennem. For typisk har den jo været hos andre dyrlæger, som har henvist den til mig. Og så skal jeg vide, hvad de dyrlæger har givet af behandlinger. Og det, man jo skal iagttage derhjemme, det er jo, hvis der er symptomer på dårlige ører, ikke? At den ryster på hovedet og krasser sig i ørerne, eller det lugter ud af ørerne. Eller man synes, den behandling, der har været givet af en anden dyrlæge, måske ikke har virket. Jamen, så tror jeg faktisk ikke, jeg vil gøre mere med hunden lige nu. Og det er vigtigt, at man kommer godt forberedt og er rolig, når man møder med dyret til behandling på klinikken. Det er vigtigt, at du selv bevarer roen. Og faktisk allerede, når du triller ned ad vejen og drejer herind på rodemarken, at du slapper af. Og måske endda selv har forberedt dig hjemmefra, ikke? Så du ved, hvad du går ind til. Så hunden aflæser dig meget hurtigt, og hvis den kan fornemme på dig, at nu skal der ske noget, du er utryg ved, så modtager den utryghed. Efter 10 minutter virker den beroligende medicin, og hunden er klar til at blive lagt i narkose. Og det bliver hun træt af. Så behandlingen kan begynde. Når hun er i narkose på lejet, så går jeg straks i gang med at tage nogle prøver nede fra øret. Og det skal gøres, inden man begynder at skylle. Fordi når først er sprøjtet vand ned i øret, ikke, så er det ligesom for sent. Så får den samme tur igen, man stikker en vatpind ned og får noget sekret med op. Og der skal jeg så have den rullet ud på sådan en lille objekglas, en lille glas og farve, så jeg kan kigge selv i mikroskopet, om der er tegn på infektion, betændelsesceller, bakterier, gærsvampe, hvad der kunne være. Det er meget ofte noget, vi ser. Og hvis der er noget, som indikerer en mere hårdnakket infektion, måske med nogle resistente bakterier, det er noget, vi også rigtig tit ser, så sender jeg en podning ind. Herefter går Lene Boysen i gang med selve videootoskopien. Og det, der er problemet med Trilles ører, det er, at hun har en snæver øregang. Jeg stikker videootoskopet ned, det er en trakt, hvor der ude i enden sidder et kamera, og der er en lyskilde. En lyskilde, der lyser det rigtig fint op, og så er der sådan en arbejdskanal, så man kan komme ned med en lille børste eller en tang, hvis der sidder et fremmedlegeme, altså et græsstrå eller noget, så skal vi fiske det op nogle gange. Jeg har katte inde, der har polypper i øregangene, hvor man også går ned med sådan en krokodillenæbstang og drejer rundt og får den hævet op. Men mest af alt, så går jeg ned med en børste og ligesom renser øret rent, når jeg spugler samtidig med lunken saltvand. Så stikker jeg simpelthen en en tynd plastikslange ned i Trilles øregang her. Videootoskopien tager ofte under en halv time, afhængig af om hunden skal renses og undersøges i begge ører. Når hunden har fået narkosen ud af kroppen, kan den blive hentet. Men der er flere ting, dyreejeren skal være opmærksom på, når hunden er hjemme igen. Selvfølgelig er den træt oven på narkosen, så den er først sig selv en gang i morgen, sådan skal man regne med det. Men der er også nogle hunde, fordi vi har været nede og spule i øret, i særlig grad hvis trommehinden har været rumperet, altså der har været hul i trommehinden, ikke? Så ryger visken længere tand ned i mellemøret, og kan også påvirke nervebanerne, der løber derinde. At så kan man godt se, at den kan være lidt slinger, og måske kaste op en enkelt gang, og være sådan lidt omtoget samme dag, og måske en lille smule næste dag. Og det er okay, det skal bare fortage sig. Hvis det er noget, der bliver ved, så skal vi selvfølgelig kontakte os, ikke? Sige, at hunden er begyndt at hænge med hovedet eller et eller andet. Men det er meget sjældent. Jeg ser det i bivirkninger, men det er en mulighed. Øreproblemer hos hunde og katte er ofte forårsaget af allergi. 8 ud af 10 dyr i Lene Boysens konsultation har allergiske reaktioner. Derfor kan dyreejere forvente et længere udrednings- og behandlingsforløb for at komme øreproblemerne til livs. Altså antallet af gange, man skal have skyllet sin hunds øre, afhænger af, hvad årsagen er til det. Og infektionsmæssigt tænker jeg også. Det afhænger af, hvad det er for en blanding, og hvor slemt det er nede i ørerne. Så de fleste skal have et par gange i hvert fald.